Hej alle sammen, nu vil jeg vise jer på et græsning med trøje. Og så bukser i taler. Og så bare sådan nogle blå strømper. Og ellers ikke andet, men for at lægge det på kort, vil jeg vise jer noget med nogle negle. Du skal have en negl, som jeg kan nå på, en nejlak og en svamp. Okay. Så tager svampen hen over dig. Ikke? Så putter du noget nejlak på den. Det må godt være sådan lidt tykkere, ikke? Så tager du din negl, som jeg kan nå på, og så dypper du. Det har jeg nemlig lige gjort med den. Så dypper du bare på. Ikke? Og så bagefter du har dypper det på, så vender du sådan lidt. Sådan. Og så putter du ekstra lag på og dypper det. Og det gør du så på din andre. Jeg har kun gjort det på den her og den her. Jeg siger jer virkelig god, hvad det hedder. Det er virkelig godt. Så, see you.